Det her er en gade, der hedder Stone Street, som ligger lige bag ved noget kæmpe stort glas beton. Igen, sjov. Men herude, lige ude på den anden side af den her bygning, det var derude bare lige før, hvor der er havnen simpelthen. Så jeg kan forestille mig, at det her, det nok har været den første havnegade. Jeg ved det ikke, jeg famler, men det er bare, når man kigger på for eksempel den her, den hedder Stone Street Tavern, og det står spejlvendt. Jeg ved ikke, hvorfor det står spejlvendt, men det ser ud som om, det har stået der i ret langt. Mad Dog and Beans. Mark og bandnavn. Mad Dog and Beans. Og så Ulysses, som ligner en pop. Så jeg tror, det her det nok har været sådan en af de første, hvad hedder det, sømands gader. Der har sikkert været gang i den i gamle dage. Det er der sådan set også nu, kan man se, inde i den her, som hedder Adrian's Pizza Bar. Hvor jeg tror, jeg skal ind og have pizza. Okay?